Jeg er med på, at det er et uafgjort resultat, men mod rækkens anden bedste. Er det virkelig noget, Sønderborg skal gå ind og udnytte og rydde videre på i dag? Ja, det synes jeg, det er. Også fordi, at det er i Humløjhallen, og det er Sønderborgs fort, kan man sige. Altså, det er her, de skal have pointene. Og sådan en præstation, som vi lå for dagen mod nummer 11 og Wood, han er pivot og er god kropstærk, selvom han ikke ligner en, der er det. Men jo også, som jeg snakker om i optakten, at Magnus Josias, det er en af dem, der skal løfte i dag. Fordi at de tre profiler, de er ude. Ja, og du nævner ham selv, når du støtter Nikolaj Jelling Bak, har du ikke været en af dem, der og for en 2 minutters tid siden, der var det lige en fyr, der kom og klappede også på ryggen og sagde goddag. Det var selvfølgelig landstræneren futsal. Hvordan ser du Nikolaj Jelling Bak i forhold til en eventuel plads på landsholdet? Han skal bare fortsætte den stime, han har haft gang i, så jeg er ikke i tvivl om, at landstræneren han er nok til at få skrevet noget på sin blog. Om man så bliver udtaget nu her til Danmarks kamp mod Kazakhstan 1. februar, det tror jeg så ikke, men man gør i hvert fald klar til, at fremover så skal han til samlinger også. Og så også med nummer 13, som vi nævnte, der ikke var med på papiret. Mathias Ebbesen, også en mand, der lavede 2 mål i det uafgjorte resultat mod Albertslund. Hvad forventer du ham i dag? Jamen, jeg forventer det samme som alle de andre gange. Han er en, når det modsatte hold har afsluttet mod Sønderborg, så er han en af de første, der stikker af. Og det var en af de kampe, han gjorde, eller en af de ting, han gjorde mod Albertslund. Tager den ned og sparker første gang med det andet ben, og den går så i kassen. Så det er noget, eller det er kontrafasen, man skal holde øje med ham. Og ellers så bliver det altså en spændende kamp mellem de her 2 modstandere. Vi vil se Sønderborg, Mathias Andersen, klædt i hvidt, og Nikolaj Jelling Bak fra Futsal Aarhus, klædt i rødt her, hvor de hilser på dommerne. Det ser altså ud til, at der er godt humør her sådan en lørdag eftermiddag. Det kan også sagtens ændre sig mellem de her 2 hold. Vi har set mange tætte kampe med dem de sidste par år, og det kan lynhurtigt udvikle sig. Og Sønderborg, som vi ser billedet her, er jo et hold, der gerne vil ind og spille fysisk, spille med musklerne. Og som du også selv har været inde på, de er på hjemmebanen her i Humløjhallen. Skal de bare ud med 110 km/t fra start af? Ja, det skal de, og det er jeg ikke i tvivl om, Mathias Andersen også siger i rundkredsen der, at de skal ud fuld gas og bare køre på. Og så må vi se, hvad Futsal Aarhus de kommer med. Jeg synes, man skulle gå efter at få de frispark, så man får en chance. Fordi det kan sagtens være, det er det, der også kommer til at være afgørende i den her kamp. Hvem der har lavet frispark, og ja, der er... Så er det Tobias Pilgaard med nummer 23, der lige ruller med fodsålen udenom Sønderborg-keeper, og så kan han altså bare prikke den ind med tåspidsen. Fremragende mål af nummer 23, Tobias Pilgaard. Og fodboldspiller fra Esbjerg, Aarhus Fremad og blandt andet Ringkøbing, som Aarhus Futsal har ude på bænken. Lige præcis. Og hjælpe dem, når der er timeout. Og generelt med inputs. Og så får vi Røgen Sønderborg, der udligner. Så chancerne kommer nu, og jeg synes, chancerne er blevet større og større i forhold til de første 10 minutter af kampen. Så om det er fordi, at folk er ved at blive trætte, eller... Ja. Og så kan han i dåsen, manden, der var tæt på at lave det sidste før, Mathias Ebbesen. Sønderborg-spiller, vi ser lige den her fin 1-2-kombination, men så er der altså ikke nogen med en foran. Nej, lige præcis, og det var nok en alge, der skulle være det. Nu ser vi her. Det var flot spil. Christiansen, målmand! André Christiansen